du lide den her? Kan du også lide den her? Eller hvad med den her? Og kan du lide den her? Så kan du også lide TV2 Radio. TV2 Radio. Med alle tiders hits. Kan du lide den her? Kan du også lide den her? Eller hvad med den her? Og kan du lide den her? Så kan du også lide TV2 Radio. TV2 Radio. Med alle tiders hits. Du lytter til TV2 Radio. Du lytter til Danmarks nye radio. Vi er ny radio, det er os, der er din ny. Du kan tro, at det er det flotte, går i tør væk i Fondby. Du kan tro, at du kan lytte, og jeg tror, det er for ven. Det er den nye radio, det er nemlig kongen af FM. Hele Danmarks nye radio. Kongen af FM. Lige nu sker der noget stort i Danmark. TV2 Radio præsenterer Danmarks største radio. Hele februar kører den rundt i landet. Find den og gæt, hvor mange små radioer vi har fyldt i den. Så kan du vinde 1 million danske kroner. Det eneste, du skal gøre, det er at sms'e dit bud ind til TV2 Radio. Og hør mere på TV2 Radio, eller klik ind på tv2radio.dk og se, hvornår kæmpe radioen lander i nærheden af dig. Morgensamling med Mathias Buch og Camilla Miehe-Nagel. TV2 Radio. Netto præsenterer Morgensamling. Find din frekvens på tv2radio.dk eller tekst tv side 891. Netto præsenterer Morgensamling. Du lytter til TV2 Radio.